nu starter jeg lige optagelsen, P. Nu kan du komme selv med på optagelsen, hvis du siger noget. I shall remain silent. Det er for sent. Goddamn it. Fuck. Jamen, du når kun lige at få et par minutter, man kan se. Nu taber vi. Jeg kan få lov til at se os evac. Hvor fuck er folk henne, så jeg kan slå nogen ihjel? Han rundt i min Titan her, og der er ikke nogen at skyde på. Der var der. Væk. Jump. Jeg skal bare nå det der fucking evac. Kom så! Extract! Kom nu! Leaving! Kom nu! Hvad sker der, hvis du ikke? Det er ikke noget som sådan. Men jeg var den eneste, der slap ud. Soul Survivor, Hot Zone Extract.